Der er super mange muligheder. Der er et rigtig godt foreningsliv. Kontekstbladet, Fredagsbar, IT-koret. Jeg har selv været med i festforeningen. et fantastisk fællesskab, Så bliver der holdt nogle helvedes fede fester. Hvor man kan komme og møde nye folk. meget blandet skare. Man får et bedre kendskab til de mennesker, der går på de uddannelser. Folk fra nogle af de andre studieretninger, som man har lidt mere til fælles med, end man lige går og tror. Og det giver et bedre studiemiljø. IMV er et tværfagligt institut. Dynamisk institution. Fokus på gruppearbejde og projektarbejde. Vi arbejder med at forstå medier. Anvendt teori i undervisning og forskning. Teoretisk og analytisk indsigt i den sammenhæng, informationsteknologi og medier indgår i. Fingeren på pulsen. En stor bevidsthed om mediehistorie. Og så den praktiske anvendelse ude i samfundet. Livet her på Katrinebjerg, hvor IMV hører hjemme, er mangfoldigt. Det ligger i et område, hvor der er en del virksomheder i nærheden af. Det vil sige, at vi har både virksomheder heroppe, vi har forskere heroppe, og vi har studerende fra mange forskellige studieretninger. Det skaber et unikt miljø for netværk, for kreativ udfoldelse og for samarbejde på tværs af forskning og erhvervsliv.